Og nu til et overset problem for nybagte forældre og deres børn. En familie fra Græsted gik fra børneeksperter til spåmænd for at finde ud af, hvorfor deres datter var så ulykkelig. Men så viste det sig, at den lille pige lider af det samme, som mange andre småbørn gør. Tingelingelatter. Til en soldater. Idyl hjemme hos familien Levin Døssing. Birgitte på 3 år hygger sig med sin mor, men for bare få måneder siden var situationen en helt anden. Birgitte græd alt for meget, især når hun skulle i dagpleje, og hendes mor var overbevist om, at noget var galt. Nogle gange græd jeg faktisk selv, når jeg kom ud af bilen, fordi det gjorde simpelthen så ondt på mig, og sige, at det skulle hun, fordi der var noget i mig, der gjorde, at jeg sagde, at det her det er ikke i orden, der er noget, der ikke er. Helt som, altså, der er noget, der gør, at hun vil fortælle mig noget, jeg kunne bare ikke finde ud af, hvad det var. Det har været frustrerende, men også fordi hun var den første nybagt forælder. Hvad gør man? Hvad er det, vi gør forkert? Og det var ikke kun i dagplejen, at Birgitte ikke trivedes. Forældrene så, at hun var langsommere til at lære at gå. Jeg kan tage flere, og i bøb. Langsommere til at tale. Hun var pylret, forsigtig, helt anderledes end lillebror Noah. Og så var der alle konflikterne. Når hun kom hjem, kunne jeg slet ikke være i nærheden af hende. Hun skubbede mig væk. Hun ville ikke se på mig. Hun ville mig ikke. Hun var vred. Hun var rigtig vred. Men det var indtil Birgitte mødte bevægelsesterapeut Dorte Henningsen. Hvad det var, hun opdagede, det vender vi tilbage til. For som andre desperate småbørnsforældre har Trine og Jakob Levin Døssing opsøgt den ene specialist efter den anden. Hvad her? En sundhedsplejerske. En ny sundhedsplejerske. Talepædagog, sprogskole, fysioterapeut, egen læge, ny praktiserende læge, ørenæsehalslæge, kraniosakralterapeut, kinesisk læge, kiropraktor, zoneterapeut, heksedoktor, og listen fortsætter. Vi er blevet henvist til nogle lægespecialister, vi har sågar prøvet sådan nogle spåmænd og sådan nogle kloge, nogen der kiggede i nogle krystalkugler og sagde, at det er nok det, der er galt med Birgitte, hun er så stjernebarn, eller sådan noget der stil. Ja, men det er fint, ikke? Og det kan også kunne være, at det har været rigtigt. Det skal jeg ikke kunne sige, men det har bare ikke hjulpet her. Alle steder var beskeden den samme. Jamen, se nu tiden an, og så går det jo nok. Hvor jeg bare tænker, men det kan ikke være rigtigt. Tiden skal bare ikke gå og gå. Jeg skal gøre noget her. Men samtidig gik Birgitte til rytmik hos bevægelsesterapeut Dorte Henningsen. Og hun så noget, der er typisk for Birgitte, og for mange andre børn, der har det ligesom hende. Kan du ikke herovre? Jeg vil herovre. Jeg tænkte, at der er noget, som det ikke plejer at være, eller som jeg almindeligvis ser hos børn. Altså Birgitte foretræk nogle gange at være sidde oven på de andre børn og de andre mødre i stedet for at være sammen med sin mor. Egentlig blev jeg jo ked af det, for jeg synes, det var underligt, hun trak sig fra mig. Hvor jeg havde sådan et, hvorfor gør hun det? Men Dorte Henningsen kunne se, at Birgitte har problemer med sine sanser. Du må gerne lægge ud sådan der. Hendes følesans er ikke på plads, og den såkaldte rumretningssans, den er ikke på plads. Det betyder, at Birgitte har svært ved at vurdere, hvor hendes krop er. Hun kommer til at sætte sig for tæt på fremmede, men hun har det også svært med tæt fysisk kontakt. Hun vil ikke have den berøring og den omsorg, som ens mor gerne vil give en, fordi at det kommer for tæt på. Du kender godt den fornemmelse, når man står og taler med en, og vedkommende lige pludselig kommer for tæt på. Og Birgitte har så en distance, der hedder, jeg vil helst ikke have dig tæt på. Så hun flytter sin egen grænse et sted hen, hvor hun kan rumme sig selv. Og Birgittes problem er slet ikke ualmindeligt. Forskere fra Fyn har fulgt 500 nyfødte de første 3 år, og det viste sig, at halvdelen af de små børn har problemer med de primære sanser. Det er dog ikke altid så voldsomt som hos Birgitte. Birgitte startede sit liv med en hård fødsel og en tid i kuvøse. Og det er typisk for de her børn, viser forskningen. Og nusse sådan, det har hun aldrig været rigtig glad for. Men når man først har opdaget problemet, så er behandlingen enkel. Birgitte skal træne sin motorik og sin følesans. Hun skal børstes med pensler. Hun skal rulles på bolde. Og kastes rundt i rummet på en kontorstol. Hun skal lære at mærke sin krop. En forklaring, der giver stor mening for hendes mor. Hun kan ikke mærke, om hun står oppe i væggen, eller midt på gulvet, eller oppe i loftet. Hun har svært ved at mærke, hvor hun er i et rum. Og det gav mening for mig, fordi at det var jo ligesom det, at jeg kunne fornemme nogle gange, at så tænkte jeg, gå ved, om hun tror, hun er i loftet, eller hvad, fordi det var lidt den følelse, jeg havde. Birgittes far var mere skeptisk, men også efter få måneders træning kan han se, at det virker. Det er en lille smule frustrerende, fordi, nå, var det bare det?
Så det er forholdsvis, det er jo forholdsvis simple øvelser, der egentlig skal til. Og hvorfor er der ikke nogen i den her kloge lægevidenskabelige verden, som har kunne fortælle os det noget før? Ikke? Forskerne fra Fyn mener, at mange flere familier har brug for hjælp. Psykologerne siger jo så tit, at det er de sociale relationer, og det er forældrene, der er de dårlige opdragere, og det er forældrene, der ikke har den store omsorg. De tænker ikke ret tit i, at det kan være en motorisk problemstilling, der er inde i barnet, som gør, at forældrene er ikke dårlige forældre. De har bare en afvisning for deres barn, som er smadret svær at takle. Især når man bliver afvist hele tiden. Og for Trine Levin Døssing er en sten faldet fra hjertet. Birgitte er blevet gladere. Og hendes mor, hun føler nu, at hun forstår sit barn. Man har jo altid et par konflikter med et 3-årigt barn, men de bliver alligevel lettere tilkommelige. Fordi vi kunne forstå hinanden meget bedre. Så føler du pludselig, du kan forstå dem? Ja, meget bedre. Og jeg føler, at hun føler sig forstået. Nu kan du den snart, tror jeg.